Halløjsa gutter og gutter. Ja, jeg vil blive slået ihjel af en NPC, der hedder Gaming med Kasper i spillet Kona med Exile. Og så er ikke så meget holdbare med jer. Så ja, og lydeffekten er så realistisk. Så umber det kommer over noget, der hedder Skype. Ja. Jeg kan ikke engang kravle op på taget. Se, kan I se, hvad jeg mener med realistisk stemmestuespil? Den NPC er så frygtindgydende. Jamen, det er så skønt, synes jeg. Yeah. Ja. Jeg vil prøve at komme op på taget. Det kan være, du har klemt den lande herop. Hvis du er klemt op? Det ved jeg ikke, der er flat. Flat? Det ved jeg ikke, om der er lander. Det ved jeg da ikke. Jeg bygger ikke hus. Jeg dræber folk og sådan noget. Jeg går og slår en familie ihjel herover. Jeg er undskyldig arkitekt ved den her let's play. Dan. Dan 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 dan. Eller som du kender mig, husmor. Au! Au! Hvem har du nu kommet op og skændes med? En nære! Han er nære! Det er ikke racistisk, han var nære! Han mistede ikke sin arm! Kalder jeg dig for racist? Nej! Nej, men jeg skal... Det er bare folk... Jeg ved, der er folk, der bliver så... Du må ikke se nære! Det er manden, der er nære. Det er da ikke min skyld. I er resistet over, at det han... Hvad? Jeg ved ikke, hvad din serie til tænker. Den eneste serie, har noget med, det er din kære Steptiket, som jeg vil spise. Hej, Stepti. Oh shit, de skader meget lige pludselig, de her. Oh shit! Og det er ikke, fordi Anders er en YouTube-spisende mand. Men det er, fordi YouTuberen der er angivet godt så, eller hans rolle er angivet. Jeg tror, de fleste kender Skeptikeren. Lad os tjekke ham ud. Det er ikke særlig svært at finde ham. Ej, nemlig. Og hvis I kommer, og hvis I er på ret, vil jeg gå ind på hans kanal, så hils mig fra mig af. Ja. Han er i gang med at lave en eller anden ny video. Jeg ved bare ikke lige... Er det en madvideo? Jeg tror godt, jeg kommer til at se. Nej, nej, det nej, nej, det nej, nej. Ja. Alting handler ikke om mad hele tiden. Nej, men den anden om geder på hans kanal. Jeg venter bare på, at han kommer ud med en madlavning med ged. Hvorfor laver du ikke en video med... sådan laver du en god... Jeg har ikke et kamera. Du har vel en mobil? Det har vi snakket om, hvorfor jeg ikke vil optage for en mobil. Jamen, altså... Hey... Skeptisk, sådan laver du skeptiret. Okay, så det du siger er, altså, så kører hjem til gaden, oh, kidnapper stemt. Oh shit, der er en krokodille efter mig! Der er en krokodille efter mig! Hvad for en varevogn, der er brug for at kidnappe ham? Anders! Nå, jeg har to Anders! Nære efter mig lige nu. Jeg undskyld, jeg har selv problemer lige nu med mandfolk og nære. Jeg har en fucking krokodille efter mig! Det er ikke mit problem lige nu! Nu er det mig, der er i combat! Nu er det mig, der slår mennesker igen! Alting handler ikke om dig. Ja. Det du plejer at sige. Ja, lige nu handler det helt ikke om dig, Kasper. Nu handler det om min overlevelse. Hvordan laver man superangreb? Åh. Oh. Åh, jeg kan få masser af leder af den her. Jeg ved bare ikke om, at jeg er stærk nok til at klare en krokodille. Jamen ikke jeg dør. Jeg... På... Man er ikke dør. Nej, men det gør jeg lige om lidt. Er du deroppe på den der top, eller hvad? Vent! Dø! Dø! Ja, jeg fik den! Hvor er du henne? Det ved jeg ikke. Jeg er oppe ved en eller anden snart mod... Jeg håber på, at du har sat det mærke på, hvor du skal gå hen. Det har jeg også! Men jeg vil dø lige nu! Hvordan kan... kom her, små mennesker. Ah, det var en Kasper! Du er død! Du ved godt, vi fandt ud af, at vi havde det. Vi havde ikke havde Fendi Fryer på. Det tror jeg, vi havde fundet ud af.
Ja, okay. Hvorfor starter jeg med alle mine ting på mig? Det havde vi også før. Okay. Da vi døde første gang. Ja, du døde fik, første som gang. Som jeg fik redigeret væk, men det er nu andet. Ja, så undskyld, jeg ikke redigerer det væk, men sådan er det. Jeg kan også se, at Kasper, han snyder om, men så ikke det. Jeg snyder ikke. Cheater. Jeg snyder ikke. Hvor? Wow, du cheater. Døde jo ikke spise det. Ja. Så confirm, Kasper er en cheater. Jeg cheater. Du er så tavlen, når du siger sådan noget. Hvor fucking cheater. Jeg vil æde dig. Det er du. Din lille mide, mand. Ah, det er jeg. Nå, godt, jeg har et mig selv. Nå, det smager godt. Han jumme. Når jeg fik slået en krokodil ihjel, kan jeg så sige. Ja, okay. Ja, prøv da at myrde mig, ja. Jeg kan nemlig ikke se, hvad man kan bygge den der ting derop. Der er en her, der er død. Nej, du var ikke død. Hvorfor stod du som død? Mig? Nej, den her et skildpadde. Åh, den kan bare. Død. Dit åndssvæt skildpadde. Den lå som død, men den lå og sov. Fanden er du fået. Ja, okay. Skildpadden ligger der ikke og sov. Hvad kan vi bruge grænjer til egentlig? Det ved jeg ikke helt præcist. Det kan det nok være, hvis vi bruger det senere hen. Det er en ting, jeg hader ved survival-spil. Jeg ender med at gemme det værste junk, fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal bruge det til. Og det kan være, at jeg skal nok bruge det til en maskine i fremtiden i det her crafting-spil. Ja. Første gang, jeg skulle spille World of Warcraft. Og World of Warcraft, det kan man crafte nogle forskellige ting via professions. Det kan jeg også spare til at vente gennem det værste junk, som du bare sælger for guld. Men jeg kommer til at gemme det, for jeg troede, at man skulle bruge det til det der professions pis der. Er det irriterende sådan noget? Ja. Men nu viser det heldigvis i World of Warcraft, hvad du skal bruge til professions, og hvad du ikke skal bruge. Så. Okay, jeg tror, jeg har nok leder til at lave en hjelm til mig selv. Der er der en hjelm her. Nå, ja, men den hjelm der, jeg kan ikke have den på mig, for den skal lige opgraderes på en eller anden måde. Okay. Så du skal lave bundgrunden, og så du hen og lave den øverste grund, og det er det, jeg mener med dobbelt op på leder. Ja. Hvor var det, jeg lige havde den, hvis Kasper ikke lige har stiftet rundt på det? Der. Ja, jeg giver bare helt skylden til dig. Jeg ved ikke engang, hvad jeg spiser lige nu. Det er nu virkelig mærkeligt noget at spise. Nå. Skal jeg gå på eventyr eller hvad? Nu synes jeg, altså, jeg vil gerne lige på at kigge i de her områder. Jeg har aldrig været i de her områder før. Det kan da godt være, hvis jeg prøver at se de andre områder. Jeg kommer lige om lidt, så. Ja, jeg skal også lige... Du skal også have noget mad. Eller jeg har masser af mad på mig, skal det så lige siges. Det er faktisk ved at blive dårligt nu, så... Perfekt. Tror jeg, det er en god idé. Var det ikke... Okay, jeg spiste noget, som det var dårligt. Så lige se leder der. Jeg har 58 arme. Det er specielt. Men vi er på bare, så det gør ikke noget, at vi dræber mennesker. Nogle gange lader jeg være med at spørge om, hvad du laver i din fritid, men jeg er bare meget nysgerrig. Ja, hvad med at spørge? Det er ikke, fordi jeg går ned og træner. Okay, vi er nødt til lige at vente til det. Det er ikke, fordi jeg skal lige lave noget mad. Og ja, men det er ved at blive nat, så vi venter lige til næste dag, tænker jeg. Hvor meget er du... Ja, det kigger i det bål, hvis det laver. Hvis det er virkelig så meget, at du står ihjel, så vi nok have flere på bål. Nej, det er da... Anders! Det er ikke min skyld, at jeg godt kan lide at slå folk ihjel.
Okay, vi har cirka 50 menneskelemmer. En arm og et stykke skildpaddekød. Hvad er det Det er med, meget der nemmere at slå mennesker ihjel end en skildpadde. Jamen, Jeg er det ikke er så rigtigt. dyremishandler. Jeg slår ikke uskyldige små dyr ihjel. Jeg slår kun mennesker ihjel. Så, men mennesker er dyr også på en måde, bare det Nej, på en de måde. er ikke. Anders, lad være med at ødelægge mine tanker. Så altså, lad være med at ødelægge det hele med logik. Det har jeg meget Simpelthen svært med. imponerende. Altså, jeg ved godt, jeg har meget svært med at ødelægge det med logikken, men det er også bare lukkende. Nå, men jeg har lige selv noget med ting her, yes. Jeg ved ikke engang, om vi kan sove, så det kan blive dag igen, eller om jeg bare skal gøre det dag med min command. Altså, det kan vi jo godt. Altså, det er ikke snyd på den måde, for det nu skal vi, eller skal vi stå og vente på, at det bliver dag. Gider jeg næsten ikke. Ja, det er rigtigt nok. Så skal folk sidde derhjemme og bare stå, og vi kigger ind i en. Ja. Nå, jeg er også lige i gang med at sætte menneske... Du havde eddermamende meget menneskelemmer i din kiste også. Ja, jeg ved det. Jeg ved. Jeg kan godt lige slå folk ihjel. Jeg ved, hvor meget level er du nødt til at komme op i med alt det lort, du har slået ihjel. Jeg ved ikke engang, hvor jeg kan se, hvad for en level jeg er i. Okay, altså, level 15 er jeg. Okay. Du får din arm her om lidt. Jeg skal lige have min kranje, hvor alle de der kranjer er. Okay. Ja. Hvad siger du? Ja, er det i hvert fald noget af det, du satte over. Nå tak. Jamen, det skal bare i kist. Det. Jeg har masser af ja. Mad. Jeg har allerede 37 på mig. Ja, men det er bare sådan, vi ikke glemmer det, fordi det går i forrøden, så tænker jeg, det er nemmere men at have det på sig. Det er simpelthen bedre. Jamen, vi dør af det! Vi dør det! Vi dør det! Ja, altså. Altså, jeg synes simpelthen, du er så negativ over det her. Jeg synes virkelig, jeg kan fornemme, at jamen, det skal bare... Ja. Du ved godt, jeg tænker på overlevelse. Overlevelse? Hold da kæft, mand. Vi er der. Vi du skal er der. Overleve! Åh, hold da. Hvad vil du ellers have, hvis du dør i? Nå jo, det har vi gjort. Jamen, ja, wow. Har du først fundet ud af det nu? Ja. Okay, jeg kan edderbakken leve mange ting op. Hvor har du lige sat alt det der lort? For jeg vil godt smage, hvordan en arm smager. Det smager sådan okay, synes jeg. Så du har et af din egen arm? Ja. Jeg har spist okay. Min egen arm. Jeg ved ikke engang, hvor langt op i level man kan komme i det her spil. Jeg ved, jeg mener, den er en achievement til level 50 og level 100. Okay. Nå, har du snydt med commands til det der? Nej, eller? det gør jeg nu. Jeg ved ikke engang. Jeg ved ikke, om jeg kan, men det finder vi ud af. Ellers må vi bare redigere det. Ikke? Se. Klæde. Oh shit, der blev mørkt. Settings, tror jeg nok. Wow, nu har du kastet 100 års mørkelse på os. Det var så altså værste... dig, som der slukkede for bolen. Ah, fuck det. Jeg giver bare dig støtten. Der er ikke mere brænde. Vi skal have lavet nogle fakler, så vi kan se noget herinde. Det er rigtigt nok. John, jamen jeg kan ikke huske, hvad det er for en, man trykker på for at... Gå ind i commands. Playlist? Nej. Det redigerer vi lige lidt væk, det her, tænker jeg. Det. Jeg kan godt lige spise rå mad. Altså, hvis man lever op i survive, så... Så kan man godt spise råden mad.
Hvor er du henne? Lige i gang med at finde ud af noget med det, der vi lige snakker om bål. Åh, okay. Jeg lægger lige en ben ind. Jeg tror faktisk, det er dit ben. Men samtidig er jeg ikke sikker. Tyder ikke på, at vi har kul lige nu. Lad os da gå ud og tjekke. Ja, så går vi på eventyr. Eventyr, mig og mit hand. Okay, vi prøver lige at undgå at angribe de her. Nej, jeg ved ikke lige hvorfor, men det du var på vej til at sige, det minder mig noget om noget, jeg lige hørte med handicap med Xbox. For Xbox, de har lavet en controller til handicappede mennesker nu. Okay, fedt. Nå ja, det så jeg godt, de har udgivet sådan en. Ja. Koster bare tre gange så meget som en almindelig Xbox-controller. Folk de siger, at den er ikke, det er værd, hvis du ikke har de handicap, som det kræver for at bruge den. Så hvis du bare er en almindelig menneske, er den unødvendig. Men hvis du har de ting, er den fint nok til pris. Vi lige kan... Ej, der redder Kasper. Du er så uvenner med folk. Jeg kan godt lige slå folk i. Oh shit, de skader meget. Vi skal bare lige passe på med, at vi ikke angriber hinanden. Angrib mig, angrib mig. Kom så. Død. Yippie, menneskekød! Dude. Jeg tror så slet ikke... Nå, det er vand. Jeg er tørstig. Jeg skal have noget mad. Jeg skal have noget vand. Nå jo, har du lavet den vanddunk, som jeg spottede op for noget stykke tid siden? Nej, det har jeg ikke, men jeg kan godt lave den. Jeg mangler bare 4-5 ræb, hedder det. Åh, okay. Jeg går da bare over og drikker her. Der er vand over det hele. Yum. Sådan der. Videre. Er det bare så, vi ikke er afhængige af havet hele tiden? Vi skal være i nærheden af haven hele tiden. 24-7. Okay, hvor er vi? Okay, plante. Det er bare for, at vi... Jeg ved ikke, om vi kan teleportere os tilbage, ja, så man ikke skal gå hele vejen tilbage. Ligesom Minecraft, tænker jeg. Ja, det finder vi så lige ud af, det ved jeg ikke helt, kan det længe. Ej, det kan man nok ikke. Hvorfor tager du så lang tid? Bare fordi jeg spiste noget rødden kød? Hvor er du henne? Nå, der. Oh shit, det var dig. Jeg er så vant til, at du har lyst over, nu er du bare hat på. Ja. Godt, nu kan... Nå, du bliver jeg gerne krokodil. Dræm krokodil! Oh shit! Jeg tror, det er en god idé, at vi også laver en bue. Ja. Jeg kan godt lide at snakke til krokodiller. Krokodiller. Jeg har aldrig smagt krokodil, må jeg indrømme. Jeg gad gerne. Åh, der er en kæmpe en derinde. Jeg tror faktisk, det er en level 2 eller noget. Okay, den kommer efter mig. Jeg stod engang i nærheden af den. Kasper. Jeg stod ikke i nærheden af den. Hvor er min bue henne? Anders! Oh. Fuck buen, hjælp mig! Nej, shit. Fuck buen. Hjælp mig. Du forlanger også bare en ben fra mig. Hvad vil du have, så byg dit hus og det ene eller andet? Hvor blev den af? Jeg brugte en økse, så jeg fik den automatisk før dig. Jamen, hvor er den anden henne? Den fik jeg også bare kunget med økse. Så det har sin visse fordel, at jeg ikke har slået det ihjel med et svær. Fuck dig. Jeg skal lige se settings admin panel. Okay, det er admin panel, man går ind i. For at gøre det dag og nat. Okay, det er så ikke det, som jeg skal lige nu. Jeg vil lige ind og se, hvordan man kan gøre det, man kan sætte, så vi ikke... Combat. Jeg ved ikke, hvor det er, man finder det her. Og der er ikke nogen, som der har svaret.
det finder vi vel ud af, altså. Ja. Nå, vi skal herhen. Der var nu æg her. Åh, jam, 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 jam. Nu ved jeg, at du kan lave bonespil ud af knogler. Godt så. Okay, og det har vi masser af. Yes. Så din, ja, pile kunne faktisk godt bruges til noget. Nej, knogler. Godt så. Så er det fint, jeg har slået folk ihjel. Ja, men jeg tror, hvis der var noget med lov, jeg tror jeg så... Hvordan skyder jeg så? Det er sådan en anden ting. Det kan du... Når du så er så glad for at have... At have ja, tage køden fra dem, så gør du bare det. Ja. Selv... Tænker kun på sig selv. Okay, nu kommer du, din lille satans... Du... Din... Ars, der er lavet... Han lader sgu da ikke en pig eller en buemand! Det var ellers ikke på den måde, jeg mente med at lade. Jeg lader en... bue. Sådan der, 4 skud på én gang. Taber. Okay, det er sådan, jeg bruger den godt. Dø! Oh, hvor blev du af? Hvor er du henne? Hvorfor forsvinder de fra mig? Du forsvinder fra mig. Er der ikke en by i det her spil egentlig? Jo. Et eller andet sted. Kan de plønne dem eller trade det, jeg kunne forstå. Wow, jeg har snart meget lort på mig. Pas nu på, at du ikke dør. Det kan jeg ikke love, Kasper. Hold op med, hvor meget liv du har, i det mindste. Død du. Jeg dør ikke. Jeg har masser af liv. Udover, at der er 1000 angriber nu, mig nu. Hvad, du tager de her skildpadder? Jeg har snart ikke mere plads. Okay, så går vi tilbage lige om lidt. Ja, ja, det er fint nok. Noget af det er også ubrugeligt, så... Sig lige, du er fyldt snart. Ja, men jeg kan godt smide noget af det, hvis det endelig skal være. Smider jeg ting lige på naturen? Oh shit. Krokodille. Hvorfor er det hele sådan mig? De ser simpelthen så godt. Nej, du skal da ikke angribe min ven, din nørd. Jeg tror ikke engang, den ved, hvad en nørd er, Kasper. Det var så mig, som der angreb dig. Ah, okay. Fordi det er nok, vi skal, du, vi skal, jeg skal da angribe dig, fordi det, du var tættest. Okay. Jeg ved jeg ikke, troede, hvorfor. Jeg troede, vi var venner. Ja, det kan de jeg godt se. De siger spillen så noget andet. Ja. Yeah. Okay, og så dø. Hey, så vi prøver at gå op til det der tårn deroppe. Jamen, nu er jeg ved at dø. Åh, Kasper, for helvede. Jeg prøver for mig. Jeg troede, du var i nærheden. Ja, men du rendte også bare væk fra mig. Jeg tror, du er i nærheden. Det var dig, som der rendte væk. Nej, det var dig, der rendte væk. Hvad er det for noget? Det er min. Det er min. Nej. Oh shit. Hvorfor er der så mange af dem her? Jeg har nok røget den ikke en rustning. Ikke rustning. Alt andet end rustning. Oh shit, der er mange. Jeg kommer! Åh, jeg kan ikke stå, for jeg er lidt tør for stamina. Fedt. Ja, du kan angribe bagfra. Ja, så du tanken. Så jeg laver en boo til dig også, eller? Det må du gerne. Jeg kan ikke bruge den lige nu, tror jeg. Jeg skal lige... Okay, jeg laver en bare vi senere. Vi går tilbage lige om lidt. Fordi det nu... Jeg troede, at vi så op og... Nå, det var bare en bål, som der brændte. Jeg troede, det var noget spændende. Hvad er det så i kisten? Sten. For jeg må godt op og se, hvad det der tårn, det er sådan deroppe, hvad det ikke sådan lidt flipper på. Ja, deroppe, kan du ikke se jeg det? Jeg skal altså lige have noget liv her.
Okay. Jeg skal lige... Jeg tror, jeg dropper at spise menneskekød lige nu. Jeg tænker på, at det er måske lidt usundt lige nu. Har du ikke tænkt dig at riste det først, eller... Er der bål? Du lyder jo næsten som om du ikke er en barbar. Nej, men det var også da jeg sagde, at jeg var en kvinde i forhold. Har vi snart optaget i de der 20 minutter, eller? Det er faktisk kommet op på 28, men... Okay. Men ja, der er alt for langt derop. Det kan vi tage på en anden tidspunkt. Så når vi kommer til næste episode, eller en tidspunkt, så er vi kommet lidt længere end bare det her. Ja. Ja, jeg vil være tilbage til at sige tusind tak, fordi I så med på denne her episode. Husk at like og subscribe, og jeg spiller sammen med Anders, eller Mr. Anders, og han spiller sammen med Gaming med Kasper. Så I må have en pragtfuld dag, så farvel. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No. She messed with the temperature. Horrible.